Enhver celle i et menneske fungerer ved hjælp af natrium-kaliumpumpen. Pumpen er en kompleks og fascinerende mekanisme, der sikrer, at de rette stoffer kommer ind og ud af cellen. Det er noget, der foregår på mikroskala, men som er essentielt for, at vores krop kan fungere. Mekanismen arbejder for at fastholde en ubalance i koncentrationerne af forskellige ioner inden for og uden for cellen. Men nogle gange bliver mekanismen beskadiget, og ubalancen bliver forstyrret. Postdoc Hanne Poulsen undersøger med sin forskning, hvordan sådanne forstyrrelser kan føre til forskellige sygdomme. Mit arbejde handler om at forstå transport og ophobning af ioner inden i og uden for celler. At forstå, hvordan den her ubalance kan blive opretholdt. Og hvis ikke den bliver opretholdt, så har det store konsekvenser i form af sygdomme som migræne eller delvise lammelser i kroppen. Hanne Poulsen er Lundbeck Fond Fellow. Med sit fellowship i hånden vil hun i de kommende 5 år kunne dykke ned i cellernes mikroverden. Det sker ved laboratorierne på Aarhus Universitet. Samme sted, hvor man i sin tid fik Nobelprisen for at have opdaget netop natrium-kaliumpumpen. For mig er det et stort privilegium at være med til at forske inden for et område, som har betydning for udviklingen af meget alvorlige sygdomme. At forstå de basale mekanismer i pumpen kan måske være det, der kan give os nøglen til også at udvikle en bedre behandling. Mange moderne lægemidler påvirker i dag natrium-kaliumpumpen. Men med mere viden om de grundmekanismer, der driver pumpen, kan den eksisterende medicin blive endnu mere effektiv. Jeg håber på, at den viden, vi kan bidrage med inden for det her felt, kan være med til at udvikle nye medicamenter inden for sygdommen, hvor man i dag har meget begrænset arsenal at tage. Det er forskning, jeg er meget stolt af at være med til.